Sofie og Amalie, sover I ikke endnu? Hvad er klokken? Er den ikke 9:30? Jeg tror, det er 20 år. Og de sover ikke engang endnu? Det er også svært, når vi er i Lalandia, ikke? Og der sker så meget spændende. Sofia, hvad laver du? Jeg glæder mig til, at vi skal op i Lalandia. Ja, det gør jeg også. Jeg er bare helt bange for, hvis der er sådan en voldsomt mange mennesker. Ah, jamen det kan godt være, der er jo rigtig sidder, mange. Så det næsten ikke kan ligge ned på et sted eller sidde ordentligt. Altså, vi kunne dog nok finde at få en restaurantplads i dag, jo. Hvor det er altså her, de har så pizza, de skal. Jeg kunne altså godt tænke mig at spise derinde. Ja? Nå, men nu har vi jo reserveret et andet sted, Stine. Det var det, vi var inde. Vi hygger her i Lalandia, og klokken er 9:30 om aftenen, og pigerne er stadig glade, så det er dejligt. Sofie!